Vestjylland og gå konkurs, ikke? Kvists indkast, det bliver farligt nok nedfald. Finnbogason og Horsens udligner. Islændingen er... Ja, Horsens. Efter jeg fik sagt, at de bare skulle forsvare den hjem. Så er det! Der kom han så!大范围转移球给到左边路，看看这边抬头找人，还是长传球。现在这边大门的机会，门前的补射，球进了。看一下有没有越位啊？应该是。Nyman, fin bold ind i banen til Conor O'Brien. Der smider den frem til Finnbogason. 1-0 til hjemmeholdet. Det sker ikke med sådan en præstation, som vi har været vidne til i dag. Finnbogason ikke offside, så skal der reduceres. Og det bliver der. Han har simpelthen rørt, tror jeg, Kjartan Finnbogason, som du sagde før, Jesper. Han er garanteret møgfrustreret over ikke at spille fra start. Jeg tror, han er rørt. Okay. Efter Kjartan Finnbogason over for Peter Friis. Og han scorer sikkert indskifteren. Det var ikke længe. Han skulle Helt tilbage. Bjergård lynhurtigt. Venter lige på lidt folk med. Det er godt spillet! Og 2-1-scoring er det til Horsens! Kortegaard skal beskytte bolden der. Det gør han udmærket. Kommer Bjergård. Og Finnbogason med her. Kjartan Finnbogason scorer! Horsens er tilbage i opgøret. Jeg synes, han er virkelig kommet med noget. Altså, når vi tænker på, hvor blodfattige de var i angrebet. Her skal vi lige følge det her. Det er en rigtig god mulighed til Horsens. Kæmpe mulighed! Han knokler den hele vejen ind. Topscoren. Hjemmeholdet også foran med 1-0. Det var det, jeg skulle tage så. Hvad siger? Var der ikke 3 batterier i? Jo, men det er sidste. Det er kraftigt løgn, mand. Se hvor bolden var. Bjergård med en lille lomme opererer en fin aflevering til Møller. Ind foran til Finnbogason 1-0. Horsens der fører ind i Silkeborg. Et super... Han er nødt til at gå ned i fart, ikke? Det er ellers godt spillet til Conor O'Brien. Blokering Thomas Christensen. Løs bold. Og så er det Finnbogason. Og det er 1-0 til Horsens. Det er så godt. Det er det hele.
forsvaret. Kort så Jørgen Spark, Janus Drachmann. Tilbage til Troels Kløve. Flat indlæg her, kommer også afslutning. Og scoringen fra Finn Bogason. Han er også skyldig. Klar til at levere varen fra 11-meterpletten. Finn Bogason 1-0. Horsens